Prøv at vise hende med fingeren ned i jorden. Ja, dygtig. Dygtig. Kun når hun går lige på sporet. Slip linen, Christian, så lad hende komme. Den blev det fint der. Og derude der ved den der snistel, der går det 90 grader til venstre. Du bliver bare stående og lad hende være. Så skal hun 90 grader til venstre. Sådan. Klar med det knæk. Okay. Hun går sporstrengs oven i det nu. Bare følg med. Bare følg med. Det gør ikke noget, det går lidt stærkt. Det er vigtigt, at hun får succesen. Sådan. Det var ligesom om hun fandt ud af det her til sidst, og der var faktisk taget mindre blod sidst på sporet, end der var først på. Super, super.